Godmorgen og velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Det er efterår, og det er mørkt om morgenen. Det er sådan lige før det bliver lyst nu. Jeg har fået bilen pakket, og Tony sidder og venter omme i firmabilen. Og vi sætter vores vej imod Svendborg, hvor vi er i gang med noget af det sidste på en af bloggene derovre. Så hvis I har lyst til at følge med, så er I meget velkommen. Godmorgen, Sonja. Godmorgen, der er værktøj. Er det værktøj? Kan du holde ham her? Ham? Jeg vil hælde AdBlue på bilen her, mens vi lige venter på, at Brian kommer ud. Fordi at vores firmabil, de er sådan det, man kalder miljøvenlige, kan man sige. Så der skal hældes AdBlue på. Og hvis man ikke sørger for at få det helt på, så stopper bilen simpelthen. Så kan man ikke selv starte den og køre længere, før den har været det værste. Så AdBlue, det er vigtigt at holde det ved lige. Det er godt, der er en lampe, der lyser, Tonja, var. Du siger, åh, den gik faktisk lige væk. Den gik lige væk, hva? Ja. Godmorgen. Godmorgen. Det passer med. Det er friske. Ja. Så vi svinder. Og vejret ser lidt truende ud. Vi håber, det holder tørvejr. Det er okay, det er overskyet, men ingen regn, helst ikke, fordi vi har bare noget, vi skal have lukket. Så vi er klar lige om lidt til at give den maks gas. Er vi ikke, Tonne? Jo. Jamen, det er ikke svaret. En, to, tre. Jamen, det skal man også, hvis du skal have de der biler, Brian. Jeg skal bare have en stor bus. Jeg står bare lige at sige, at vi altid kommer ud med aggressionerne herude. Hva? Jeg står bare lige at sige, at aggressionerne altid kommer ud, når vi er her. Jamen, det bliver man nødt til. Man bliver nødt til at aggressionerne ud. Ja. For ellers så går det bare at hoste sig op. Ja. Og til sidst, så er der rigtig langt ned over for den her 10 meter web. Ja. Det er lidt sjovt, der lige er nogen her. Der lige er en tand lysere end de andre. Jo, man kan faktisk godt se derhen også, at de lige er lidt mørkere nogle steder end andre. Normalt så plejer det at larme rigtig meget dernede fra. Men jeg tror, de holder pause lige nu. Og så har vi vores skagt her. Ned til tagstenene. Der smider de tagsten i, som skal smides ud. Er du færdig, Brian? Nej, jeg er pisseirriteret. Hvorfor? Fordi at jeg har lige fået besked på, at min BMW den er smadret. Hvordan? Laura, hun er kommet til at... Hun glemte at lukke på køkkenet. Ja. Sådan. BMW'en mangler olie, og så guider jeg hende igennem det her med, hvordan man fylder olie på. Og så har hun så glemt at lukke motorhjelmen ordentligt i. Så det vil så sige, at når hun så kommer ud på motorvejen, så... Bang. Så den er smadret. Altså, Laura. Man kan lige sige, men skal man sige, det vigtigste er jo selvfølgelig, at hende og Mason er okay. Men når det så er sagt, så er det selvfølgelig pisse i tern, fordi det er... Møg mange penge. Det er, og penge er træls. Ja, hader penge. Prøv at tænke på et stykke papir, ikke? Og det skal styre så meget i folks liv. Det er jo helt åndssvagt. Ja, sådan er det. Det er det jo. Noget andet er, at vi kunne også have været færdige herovre, hvis der var nogle ting, der havde været på plads. Ja, hvis vores tømmer havde lavet det, de skulle. Ja, og hvis I ser mere derude, så ved I, hvem I er. I hvert fald så har der lige været nogle ting her, der ikke var på plads. Så er også nogle andre ting, der har gjort, at så mangler vi strøm. Og, fordi at man har sådan lidt for travlt med at pille stilas ned, inden at projektet er blevet færdigt. Det der før, hvor der kommer en elektriker op og står og ved at pille strømmetavlen fra. Mm. Og så vi siger til ham, det skal du ikke det der. Og så han står, jamen det har jeg fået besked på, så gør han det bare alligevel. Ja. Det er mærkeligt. Vi var løbet tør for strøm. Det vil sige, at der var nogen, der havde taget strømmen fra. Og det er igen det der med, at man piller stilaser ned, inden at... Vi er færdige. Ja, vi er færdige. Og vi har faktisk ikke haft så lang tid, som vi burde have på den her. Så ja, det er faktisk også en lille smule træls. Vi har faktisk til onsdag, men det er mandag. Og de begynder allerede at tage stilaser nu. Ja. Så nu er vi faktisk blevet lidt sværere, for vi kunne have blevet færdige i dag. Men... Vi må køre efter det i morgen igen. Lortesag. Hvad? Hvad sagde Tonje? Jeg siger lortesag. Ja, det er det altså. Det har været et problem, sag lige siden dag 1 det her år. Og røv irriterende mennesker. Det har der da. Der skal ikke klippes nej, i det her. Nej, vi står færdige alligevel. Nu vil vi bare hjem.
Tycho Brahe dag. Men hvad er det med mig og BMW E46? De skal altid smadres. Ja, men du skal ikke have nogen BMW'er. Og det er ikke mig, der smadrer dem. Nej. Du har nøglen. Nej, jeg har ikke. Jeg har gennem den. Men så er det vel Tonja igen. Jeg har den til dig. Hvad? Hvorfor får jeg tingene? Jeg har den her. Hvorfor er det, at jeg altid skal stilles til regnskab med den nøgle, der, når det er jeg, der får den? Og så er det altså, nej, jeg har ikke fået den. Ja, det er dig. Tonja har fået den. Og det er bare Tonja, fordi, jeg har en hukommelse. Det var også Tonja, der havde den sidste gang. Det er fordi, jeg har en hukommelse, hvor man rent faktisk godt kan huske, hvor man lægger tingene. Men fordi jeg har det, så skal jeg straffes for, at det altid hører, at det er dig, der har den, Brian. Fordi jeg har ikke nogen god hukommelse, det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, du har gav mig nøglen, Brian. Jeg tror bare, vi skal pakke og tage hjem. Du skulle lige til, og så kom du til at tænke på sidste gang. Åh ja, jeg må nok hellere lige tjekke min nummer.